Så kommer vi. Der er 10. Lasse sagde godt, at jeg ville komme forbi i dag, ikke? Eller? Ja. De er så søde. De har lige været en tur i bassinet. Hej. Jeg ved det ikke. Tror du ikke, de kan komme igennem? Ellers så må vi hjælpe. Ellers så må vi bare hjælpe. Nå, men der er trukket fra. De er bare så små. De sidste er blevet klækket i nat. Ja, det kan de næsten heller ikke. Hvad? Ja. De bliver helt udmattet efter den her tur. De bliver helt udmattet efter den her tur. Plop. Nå. Sidste mand i er en tøsdreng. Sidste mand i er en tøsdreng. Kom så. Kom så. Der er også langt ned. Hvad med mig? Hvor mange er der op? 2? Der er 1. Der er langt ned. Kom så. Så. Nej, hvor er du dygtig. Ja, det er så fint. Dygtig. Farvel. Så den der fjer, der stikker op. Ja. Det ser så nuttet ud.